Mikael, har du pengene? Du ved godt, det er pissefarligt, det her. For mig, altså. Du bare giv mig den igen, og så hold din kæft. Åh, ja, jeg ser det jo bare ikke. Hvad så? Hvad? Jeg skal have den navn på ham, der har slået Jens ihjel. Jamen, jeg ved ikke, hvad han hedder. De siger, han er rejst. Og? Hvad? Ja, hvor han rejst hen? Hvor bor han? Hvem er han sammen med? Det ved jeg sgu da ikke, mand. Må du kraftedme tage dig sammen. Og så må du komme op med noget bedre, eller så skal jeg sørge for, at du bliver buret inde, du. Det kan du sgu da ikke, mand. Det kan du fandme tro, jeg kan. Jeg har tjekket dit arkiv. Mm. John, han lovede. Jeg vil skide på, hvad John har lovet dig. Giv mig en time. Til hvad? Jamen, jeg ved, hvor jeg skal spørge. Prøv at Jens, du er ikke tilbage om en time. Så laver jeg en razzia i hele miljøet, så skal jeg sørge for, at dit navn bliver nævnt hver gang.